Okay, så i dag der tænker jeg, at vi skal prøve noget meget sjovt. Vi skal nemlig prøve, lad mig se, hvor er den henne? Quests, der er Collection, Map, Characters. Vi skal se, om vi kan vinde kun ved hjælp af våben fra NPC'er. Shield og healing og alt sådan noget, det tænker jeg godt, vi må tage fra folk, vi nakker og skud og sådan noget. Men kun våben må vi tage fra NPC'erne. Så lad os bare komme i gang. Sådan, så er vi inde. Tænker vi lander her omkring hende der først. Hun har nemlig hvor var hun henne? Hun var der. Hun har Thunderburst SMG. Og så tænker jeg, at vi tager hen til hende der, og så katten der. Bananen, det er kun den der prop der, du kan gemme dig som. Så det er ikke lige, fordi det er det, vi har mest brug for. Sådan, så må vi se. Og det er altså inde i det lille hus, der hun skulle være. Lad os se her. Og så skulle der vist så være en der. Okay, der er mange her. Spændende. Bare ham der, han skal bare ikke lande der. Og det gør han ikke. Det gør ham der. Jeg håber, vi kan nå at snakke med hende. Der. Væk. Sådan. Vigtigt. Vi tager lige den der med for en sikkerheds skyld. Kan man købe skud ved hende her, eller hvad? Hvad er det her? Okay, lækkert. Skulle også være en hernede. Der. Kom så. Nej. Nej. Det er altså ikke godt der. Ej. Bøv. Nå, vi prøver igen. Sådan der, så tænker jeg bare, at vi prøver igen. Det bliver bare det samme sted, tænker jeg. Og så løber vi rundt til de andre bagefter. Vi hopper her. Håber vi kan få en lidt bedre landing. Det var ikke lige så godt sidste gang. Gerne lige ned til hende der først. Ej, og så er der sådan en sindssyg kiste der. Typisk. Og vi tager lige nogle af dem der med. Lidt guld. Det er nu meget godt at have nu, når... Og shield, det måtte vi gerne tage. Der går en dernede. Jeg tænker, vi går for ham. Og jeg skal reload. Ja, tak. Okay. Der kommer en bil nu, eller hvad? Ja. Vi tager den her. Så kører vi over til det næste sted her. Sådan. Skud kan vi altid bruge. Og den der... Er der noget shield her i? Nej. Eller hvad? Jo, det kan man sgu. Okay, fedt. Så den der. Og det her. Sådan. Der var den. Okay. Lad os se her, hvad vi kan få ved hende. En sniper. Det kan vi da godt bruge. Så tager jeg den der. Okay, der er folk herude. Stå nu stille. Gerne lige lidt væk fra. Ja, tak for det.
Kan hun ikke gå væk, hende der? Altså, det er da ikke fair, det her. Hvis de nu lige kan fight de to der, kan vi lige tage, hvem er der dør først. Den der. Ja, tak. Kan hun ikke lige gå væk, hende der? Tak. Okay. Og vi må bare ikke tage nogen af de her våben. Ej, hvor er det Der var kun et mini, eller hvad? Ja. Det er ikke noget at gøre ved. Okay. Nu må vi se. 3 kills, 41 tilbage. Okay. Den var der. Det kan vi altså godt bruge. Det så tager vi det der i stedet for, tænker jeg. Sådan. Ja. Det var ikke dårligt. Nogen skyder derhen. Kan ligesom ikke ramme mig. Der. Nej. 23 kun. Prøv lige at køre hen til dem. Ej, det kunne den lige klare det. Han står deroppe, okay. En gang. Er han om på den anden side? Der var han. Nej, hvor er det uheldigt. Ej. Træls, vi havde så gode ting der. Så, nu må vi se. Man siger jo 3. gang og lykkens gang. Jeg håber godt nok, at vi lige kan komme lidt længere den her gang. Det gik godt nok ikke for godt sidst. Det var godt nok ærgerligt lige med ham der. Det der waterbending, det er altså bare alt for godt. Altså, hvis man ikke har det, så det gør i hvert fald spillet meget nemmere der. Jeg tænker bare, at vi lander ned ved det lille hus her igen, så må vi se. Altså, man får gode ting af det. Det er bare... Jeg skal bare lige tage mig sammen, så vi kan... vinde måske, det må vi håbe. Sådan. Det var en lidt bedre landing. Jeg tror, vi skal slide lidt derhen. Det er vist ikke langt nok. Ja. Lad mig se. Bare skynde sig at købe. Jeg kan se, vi har 2.700 guld endnu, så det går nok. Første der. Og ham deroppe. Kom nu. Hvor er du henne? Okay, du må gerne bare køre. Jeg tager lige det her guld her. Så tager vi bare lige hernede med det samme. Sådan. Sniper, ja. Der har vi købt nok af nu. Og der, en pump der, det kunne man godt lige bruge. Lad os lige se, vi skal hen til ham der. Jeg tager lige bilen her. Sådan. Og så skal vi lige have købt den shotgun der, og så er der en herinde selvfølgelig. Når man snakker om waterbending, så er der selvfølgelig en lige der. Jamen, var det godt. Øj, shit. Kom nu. Ja tak. Ja tak, ja tak, ja tak. Okay, shit. Lad os tage noget af det her. Ej, hvor er det vigtigt. En kiste herude. Den der med i stedet for. Så skal vi lige have den der shotgun der. Okay, der holder bare 3 biler her.
Sådan. Var der mere herinde? Nej, det har... Ja, jo, det var der. Jeg troede, han havde taget det. Sådan. Og der kan vi ikke lige få ham der mere, så vi vil gøre lidt på det. Kan du lige passe lidt på? Der. Løber ind herhen. Jeg så ikke der. Jo. Ej. Fra siden, ja. Jamen, hvor er det godt. Hvor er det her spil bare fantastisk, altså. Jamen, seriøst, altså. Jeg går bare amok. Nå, det var så det. Det lykkedes ikke. Vi må prøve en anden god gang. I får tak fordi I gad at så med. Jeg håber I vil like og subscribe, og så ses vi ellers bare i næste video. Hej hej.